Den forhenværende DSB-færge MF Holger Danske har sejlet den sidste tur på Østersøen. Siden 1999 har Holger Danske sejlet fra Scandlines på Rødby Puttgarden-overfarten, hvor den har fungeret som godsfærge for farligt gods. Året rundt, i mere end 20 år, har færgen sejlet frem og tilbage imellem de to lande. Dette gjorde den indtil april 2020, hvor coronaepidemien tvang Scandlines til at lægge færgen op og tage den ud af drift. Der var ikke længere tilstrækkeligt trafikgrundlag for at sejle med færgen. Færgen har været lagt op i 8 måneder, men maskineriet har været startet op en gang om måneden for at holde færgen ved lige. På personalets opfordring blev et besøg arrangeret den 29. december 2020. Vi kom ombord og ser broen, maskinerne og ikke mindst ser hækporten, der bliver åbnet. Denne film er en reportage fra dette besøg. Hej, jeg hedder Jan Vest Hansen. Jeg er kaptajn her på Holger Danske. Og det har jeg været i 7 år. Men skibet er jo meget ældre, men jeg er nok den sidste, kan man sige, kaptajn i Scandlines regi, da skibet nu er sat til salg. Holger Danske blev bygget i 1976 på Aalborg Værft til Helsingør og Helsingborg overfart, hvor den sejlede der ind til omkring 1990. Der kom nye skibe derop, Tycho Brahe, Aurora. Færgen blev så lagt til Nakskov, men blev ret hurtigt hentet op og skulle sejle Kalundborg Samsø. Og den fik indbygget et hængedæk og blev rigtig signet op til passagersalads der. Den fungerede på Samsøoverfarten ind til slutningen af 90'erne, hvor den igen kom til Nakskov, og Scandlines, eller DSB, som så var blevet til Scandlines imens, fandt ud af, at man kunne bruge Holger Danske som farlig godsfærge på Rødby Puttgarden overfarten. Som sagt sejler Holger Danske fortrinsvis med farlig gods på Rødby Puttgarden overfarten. Bliver også brugt som aflastning til de store færger, hvis der er ekstraordinære mange almindelige lastbiler, kommer de også med her. Så vi ligger her i leje 1 i Rødby Færgehavn, og vi kan laste 7 almindelige vogntog, sættevogne. Og der er jo oftest 1-2 farlige godsbiler med, og vi bliver måske fyldt op med almindelige lastbiler, afhængig af hvad trafiklederen i land han beslutter. Holger Danske er ca. 86 meter lang og 13 meter bred. Da Holger Danske blev leveret til Helsingør Helsingborg overfarten i 1976, havde den plads til 600 passagerer, 80 meter jernbanespor og plads til ca. 70 personbiler. Her højt til loftet, som i en katedral. I 1991 blev den ombygget og gjort klar til at sejle i Kattegat imellem Kalundborg og Koldby Kås på Samsø. Jernbaneskinnerne blev fjernet, der blev monteret hængedæk til flere personbiler, og den ene ende af færgen blev overdækket og lukket af. Så er det tid til at gå en tur i maskinrummet, der ligger midtskibs, lige under det store vogndæk. Man skal ind ad døren på vogndækket. Ned ad stejle trapper til de 4 store Frix-maskiner. I maskinrummet møder vi senior maskinchef Lennart Jægerholt. Jeg hedder Lennart Jægerholt og er senior maskinchef her og har været det i 3 år. Jeg har sejlet på færgen fra 1987 som juniormester, andenmester, førstemester. Indtil den holdt op med at sejle på Helsingør, Helsingborg overfarten, da det blev overtaget af Tycho Brahe. Så er jeg så kommet tilbage i 13. For at prøve at se, om jeg kunne få hovedmotorerne til at køre lidt bedre. Og så er jeg faktisk blevet hængende til de sidste 3 år, har jeg altså været senior maskinchef. Det er jo en oplæggerfærge, som ikke sejler om natten. Så når vi møder ind om morgenen, så skal vi starte hele butikken op, og når vi så går hjem om aftenen, skal vi stoppe det hele af igen. Lige nu ligger vi med landstrøm. Vi kan se her, vi trækker 25 ampere, men det kan vi ikke køre med noget maskineri på, så derfor er noget af det første, vi gør, er at starte en hjælpemotor op, tage land ud, synkronisere den anden hjælpemotor ind, og så kan vi så begynde at starte det hele op. Nu kommer der jo så lidt spektakel, men vi prøver. Så længe jeg holder på knappen, så tørner motoren. Det er for at få lidt smør og tryk på, så jeg snipper. Så starter den. Den laver spænding. Der kommer
lys i lampen. Vi starter den anden med det samme. På samme måde. Det ligger overvældende meget. Så skal vi synkronisere den første hjælpmotor ind sammen med, eller imod land. Sætter vi den i auto. Vi kan se, at hjælpmotoren kører lidt for hurtigt. Så vi sætter farten lidt ned. Frekvensen er her. Hjælpmotoren, vi skal have koblet ind, kører 50,5 hertz. Nettet er jo 50. Auto. Lidt langsommere. Til vi rammer, når den kommer op i toppen, så skulle den gerne klappe ind af sig selv. Bang! Så er hjælpmotoren inde. Landet er ude. Så skal vi have den her hjælpmotor ind også. Nu kører vi lidt for langsomt, så vi får den her til at køre lidt hurtigere, så vi kommer op på 50. Og den her, vi er ved at koble ind, kører vi lidt langsommere. Det var der. Så skal de lave sådan nogenlunde lige meget. Der er jo ikke noget last på, men det er fordi vi ikke har startet noget. Vi har fået gang i hjælpmotoren, nu skal vi have noget køling på, så jeg skal ud og starte nogle kølevandspumper. Og så skal vi have noget ventilation, så det går jeg lige ud og klare. Vi har fået en lille smule belastning på motorerne, kan vi se her på kilowatterne, og de kører i nogenlunde ens. Så vi kan godt begynde at sætte nogle pumper i gang. Vi starter med styremaskiner. Så er vi i en ulige uge i dag, så vi kører med pumpe 1. En propellerpumpe i forenden, en propellerpumpe i agterenden, en gearoliepumpe, en Hytech-pumpe, og om lidt, når de lige har fået fat, så sætter vi den anden pumpe til at være standby. Ja, og så skal vi have lidt ventilation. Det er kontrolrummet. Så er vi ved at være så langt, så vi godt kan starte alarmpanelet op. Så vi kan se, hvad vi har glemt. Den fortæller os, at vi har for lavt startlufttryk. Der er styrelufttryk. Og der er søvandstryk, der mangler. Så vi skal have åbnet nogle søventiler, startet en saltvandspumpe, og så have lavet noget luft.
Jamen, så er vi så langt, så vi kan sætte nogle hovedmotorer i gang. Og vi kan se på alarmpanelet, der er kun saltvandstrykkets alarm tilbage. Så vi skal have en saltvandspumpe på. Men først, når vi har startet hovedmotorerne. Mere spektakel, fordi vi har startet de fire hovedmaskiner. Det er Frenks-motorer, det er 8-cylindrede med 800 heste. Og de er så startet alle sammen, men vi har ikke koblet dem ind på gear endnu. Det gør vi ikke, før vi har fået lov op fra broen, så nu skal vi have gang i telegrafen og se, om de er vågnet op ovenpå. Vi starter med at se, at vi har styr på propellerstigningen hernede hos os, inden vi kobler ind. Så vi kan se nu, at der kommer stigning på propellerne først agtover. Og så frem efter på den agterste, og selvfølgelig også på forskruen, stiller vi dem tilbage i 0. Det er sådan cirka der. Og så sender vi manøvren op til broen. Om at få manøvren. Nu sætter vi op til ham der. Så laver han det samme nummer. I kan se, der kommer visning på bladene. Han prøver den først i normal drift. Så prøver han den i nødkørsel bagefter. Og så får jeg den her ned igen. Så har han også prøvet at gå fremad og baglæns på begge skruer, både på normal og nøddrift. Så tager jeg manøvren her ned igen. Vi har jo startet alle fire motorer, så dem skal vi også have koblet ind, men vi tager to ad gangen, og det er for ikke at slide koblingerne, at vi starter én ad gangen. Så kom der visning på vores koblingstryk. Motorerne er kommet op i omdrejninger. Vi har fået omdrejninger på skrueakslen. Ja, vi har fat i omdrejningerne her på motoren. Vi sender noget trykluftsignal ud til hovedregulatoren, som så giver mere fyldning til motorerne, og vi kan se, at de føles ad, det er jo fordi, de alle sammen er koblet ind på det samme gear. Inden maskinerne lukkes ned igen, er det tid til at besøge broen, hvor vi finder skibsfører Jan Vest Hansen, der vil fortælle os om proceduren på broen. Vi skal nu forestille os, at vi sejler en tur til Puttgarden, og færgen er ved at blive lastet. Og om lidt så starter vi op i maskinen, og jeg tager manøvren herop, og så går vi på agterbroen og sejler ud og vender derude og fortsætter sydpå. Skibet er nu lastet, og vi kører klar til afgang. Vi tjekker med radaren og med sejlplanen i øvrigt, at der ikke er nogen indgående færger. Og vi kan se, at vores egen kollega Deutschland er lige sejlet, og da vi har ikke nogen indgående Scandlines-færger, så for os selv er der ingen problemer. Men vi kan se, at der er to andre skibe på vej ind. Der er en, der hedder Salt Island. Det er nok forbindelse med Femern Belt-forbindelsen. Og så er der en, der hedder DSC Adventure. Og vi kan se, at han er herinde om 4 minutter, så vi har ingen chance for at nå ud. Så vi må vente.
Men vi starter så op her, hvor jeg slår på telegrafen. Det er kommunikation til maskinen. Og han er klar dernede, han har svaret. Så slår vi brokontrol. Og jeg slår manøvren herop. Hvor vi så lige inden afgang prøver vi lige, om det hele virker. Giver udslag på instrumenterne. Og vi prøver styrmaskinen, om den også kører, den kører fint. Og vi har så radarerne startet op. Og så slår vi så ned i maskinen, og han starter motoren op. Og sender op, når han engang er klar. Jo. Så har vi gang i maskineriet. Og han har startet op dernede. Så tager vi den her op. Og kører lidt stigning frem på. Kører mod klappen, så vi ikke driver ud. Og så går vi på agterbroen og skal sejle ud derfra. Rorgængeren. Vi kalder lige manøvren herhen, og så har vi manøvren her i håndtagene. Men han er så den indgående, han er så sejlet ind, det er det der Fehmarn Bælt. Standby. Og vi sejler. Så sejler vi ud gennem målerne ud. Til nummer 2 røde bøje, vi kan se derude. Den har vi på vores styrbordside i vores sejlretning. Og så drejer vi styrbord rundt, når vi er ude ved den røde bøje. Og vender håndtagene, og så går vi frem og siger på skift. Og så tager de den hen på forbroen, hvor styrmanden er kommet op. Og så går den på 0 her. Og han har taget den hen. Ja, så går jeg på forbroen igen, og vi er på vej sydover. Han vil også vise os Monkey Island. Det klassiske spritkompas, der står i det fri, aller øverst på færgen. Her laver vi sådan set ingenting. Vi er kaldt Monkey Island, og det er levn fra gamle dage, gamle skibe. Man kan sige, at det vi har heroppe, det er vores hovedkompas. Et hvert skib skal have et magnetkompas, som ikke er afhængig af teknikken. Så hvis teknikken brækker ned, så har vi det er også kaldt et spritkompas, som altid viser den divergerende kurs. Kuglerne her, de er brugt til at korrigere for magnetisme. Skibet er jo et jernskib, så der er noget magnetisme i skibet, som kan påvirke kompasset. Dem stiller man så for at ophæve den magnetisme, der er. Så kompasset viser mest muligt nøjagtigt. Det bliver ikke brugt i det daglige. Det er som sagt kun, hvis teknikken svigter, så skal vi kunne finde vej på den der. I forhold til maskinrummet ligger broen 5 etager oppe. På vejen derop kommer man forbi panoramadækket og restauranten. Hvis man lukker øjnene og hører godt efter, kan man stadig forestille sig forventningsfulde passagerer, imens de sejler over til Helsingborg på en lun sommerdag i 1978.
Tilbage i maskinrummet er tiden kommet til, at Lennart lukker ned for maskinerne igen. Ja, så er det blevet tid til at stoppe. Jeg har koblet den ene hjælpemotor ud. Nu skal vi synkronisere mod land. På det land, der kører for hurtigt. Ind med land. Ja, vi skriver nu december 2020, og rederiet har besluttet, at færgen Holger Danske skal afhentes. Sørgeligt, men sådan må det være. På grund af coronasituationen, som er en væsentlig årsag også til beslutningen, at skibet skal afhentes, besætningen blev hjemsendt i april måned 2020 og har gået på kompensationsordningen til indtil udgangen af august. Og fra september og så til oktober og november har folk afspaceret, hvad de har af overtid. Allerede fra september begyndte man at omplacere personalet til de andre skibe. Man har opfordret folk til at søge pension eller finde ud af, om man havde andre tanker. For mit eget vedkommende går jeg på pension her om 2-3 dage og skal indlede mit otium som pensionist, hvilket jeg glæder mig til. Det har været en skøn tid i Scandlines, men alting har en ende. En regnorm har to, som Michael Bundesen sang om. I passagersalongerne er tiden gået i stå. Spredte spor fra en fortid som DSB-fag. Piktogrammer i DSB-design og en gammel DSB-plakat på væggen. Uspiste fuldkornskiks i plastik på et af bordene. HP-sauce og en plastikblomst på et andet bord. Passagerer og personale spiser mad i samme saloner på Holger Danske. Borde og stole i nydelig stand og helt forladt. Herretoiletter med marinblå radiator. Søsterfærgerne, Najaden, Kernen og Kronborg er for længst blevet hugget op. Holger Danskes tid i danske farvand er ved at være slut. Og færgen er sat til salg. Man kan jo håbe, at den stadig kan komme til at sejle i fjerne farvande til glæde for andre mennesker i mange år endnu.